Jeg vil gerne lave beviset af differentiationen af x i 4. Vi har funktionen f af x er lige med x i 4. Funktionen er differentiabel. Og dens differentialkoefficient er f mærke af x er lige med 4 gange x i 3. Og vi kunne lave en skitse af en graf. Det er en eksponentiel funktion. Så kunne vi kigge på et kortligt punkt. Det kunne være x0. Og y-værdien må så være f af x0. Og vi kigger på et nyt punkt, hvor vi tilsætter vi ser, at der er en afstand mellem disse to punkter, og den betegner vi med h. Og den y-værdi, den må så være f af x0 plus h. Så for at bevise, at differentialkoefficienten for f af x er lige med x i 4, så benytter vi tretrinsreglen. Og første trin, det er at skrive sekanthældningen op. Sekantens og den må så være delta y delt med delta x. Og så kan vi så indsætte punkterne. Ja Allah, han bragte den den drengen, og der skal kramme ham ind. F af x plus 0 plus h minus f af x0 delt med x0 plus h minus x0. Vi kan se, at x0 plus x0 minus x0 det giver bare 0, så der kommer til at stå h ned i tælleren. Så står det så det der heroppe, og så indsætter vi så ja, vi sætter det så i anden, fordi nej, i fjerde, undskyld, i fjerde, fordi det er det samme. Del med h. Og så skal vi tænke på Pascals trekant. De tal, som er i trekanten på et givet position, og så give koefficienterne for, hvad der skal stå i foran a og b. Hvis vi nu siger a plus b i fjerde, det giver os a i fjerde plus 4 gange a i tredje gange b plus 6 a i anden b i anden plus 4 a i b i tredje plus b i fjerde. Og det kan vi så bruge på den her, så vi kan sige, at a er lige med det ene med fjerde plus
4 gange x0 i tredje gange h plus 6 gange x0 x0 i anden h i anden plus 4 x0 tredje h i 4 og det hele delt med h. Så kan vi få kort, vi kan der står jeg glemte minus x0 i fjerde. De to går ud med hinanden, og så kan vi få kort med h. Så der kommer til at stå 4 4 gange x0 i tredje plus 6 x0 anden gange h plus 4 gange x0 gange h i anden plus h i tredje. Ja. Og så kan vi det var så anden trin, hvor vi skulle skrive den om. Så træerne, det er hvor man siger at man lader h gå mod 0. Og hvis h går mod 0, jamen så kan vi sætte 0 ind på vores plads, og så kommer der til at stå, at når h går mod 0, vil a være lige med 4 x0 i tredje.